Just get a bow. Sierra, please! Oh, Janus! Hvorfor ligger der en banan her, jeg kan tage? Det er ligesom en banan. Jeg svæver med! Det kom til at skrue. Oh, hvor er han inde i huset? Han er inde i huset! Hvor er I inde? Jeg er også lige inde. Åh, jeg er takket! Nice, det var sådan... Hvem var det, der var der? Det var jeg. What the fuck, dude? Hvem svømmer? Det er David, der svømmer helt dernede. Nej, det er jeg. Okay. Nej, jeg står lige sådan her. Er Hans er død? Men Hans er... Hans er død? Hans er kilo. Wow. Åh, tak, din fucking home. Hvem er det, der er nede på stranden, så? Så er det David, der er nede på stranden. Nej, jeg står lige sådan her. Og hvem er du? Jeg tager pisse på dig. Jeg kan høre David lyve. Fordi hotel, det er BP. Og Victor, det er Svarts. Og Kilo, det er, hvad hedder det, Hansa. Ja, det siger Hansa. Det siger Hansa der. Men ja, fordi jeg boostede Svarts. Ja, jeg er ret sikker på, at det er... Det er nummer... Ja. Nå, okay. Han var innocent. En af Tom Gunn her. Lying doesn't mean I'm the killer, hello? Når du lyver, så er der endnu større chance for, at du killer ham, så ved du. Jeg har gjort noget! Jeg har gjort noget! Jeg har gjort noget! Jeg har gjort noget! Fuck the fly. Det var så ordentligt nok. Shit, son. Men hvem har gunnen? Skyd lige mig, så Dave kan få den. Men der er der murder, så sådan der. Jeg har jo allerede tre, det gør, jeg er ret sikker på, det er sådan... Jamen det er det, jeg mener, jamen, så skal vi lige prøve at kigge dig i gunnen, og se om det giver dig like, flere skud i et klem eller sådan. Hvem er du? Jeg er gunnen. Jeg er uniform. Så... Au. Skal jeg tage den? Ja. Tænkte jeg nok, han var. Fuck. Skal jeg tage den? Oh my god, jamen så udlægger han... Udlægger eksperimentet. Nej, du kan se mig! Jeg kunne ikke se dig, så tror jeg ikke, du kan se mig. Jeg kunne se dig også lidt. Der er et lille stykke og sådan. Oh, fuck! Oh, shit. Oh, go get it. Fuck, oh, you can do it! I'm still out! Oh, shit! Nope. Jeg har. Panser er der også. Hvor fanden har vi så gjort? Men også Michael og Christian er lige begge to. Ja, Christian er lige her. Yes. Han er bag dig. Ja. Men hvor er november? Jamen det er det. Jeg tror han er død. Jeg tror lige at Hansa og Michael er død. Nå, ja, han tager ikke sagt noget i stykke tid, når han gik. Ja, dem, og det er Mickey heller ikke. Janus har faktisk heller ikke sagt noget. Jamen, hvem var ham, der døde derinde? Er det Janus, tror du? Det tror jeg lidt der. Det ved jeg ikke, men lige meget hvem det er. Der er en af de her tre missing personer, der er morderen. Det er alright? Jeg kan ikke finde nogen ind i huset. Ja, præcis. Det er november. Og jeg har også en... Du! Oh! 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 Oh!
Oh my god. Skulle lige til at sige, at du ikke havde gun? Ja, jeg var også sige, jeg var sådan en confession. Jeg har ikke gun. Oh shit, man. Jeg så bare et navn, og så... Hvor er det? Hey. Viser du? Nej. Jeg vidste det. Kan du ikke? Oh, what the fuck? Prøv at se, det var en på en genial idé. Okay, hvem er i live? Hvem er i live, så? Er det flot gået ind, Edvard? Han kastede kniven, det kan man. Kan man det? Ja, er det ikke kun mig, der... Ja, hold da. Rulle! Jeg kommer højt ud her. Hvad fanden du? Jeg kan ikke ramme for shit. Jeg kan ikke ramme for shit. Oh my god. Vi kan få CSGO. Let's go. Oh my god, no CSGO. Vi stod jo alle sammen sammen. Ja, det er fordi der er en, der blev skudt, hvad hedder det, af en innocent, ikke? Nej, ja eller jo, altså jeg skød og misset, og så begyndte som kniven bare sådan jo efter mig, og så skød jeg ved et uheld igen. Og dræbt. Hvad siger du, Sivik? Sivik? Okay, det er... Hvad er der, Sivik? Hola, Solo. Hallo, husk jeres aviser, mand. Har vi aviser? Hey! Jeg sendte en eller anden stokker, ikke? Wow. Yes. What the fuck? Hvorfor det ser dumt ud? Nice. Lappehead. Få det igen. Hvor er henne? What? Han er jo ikke. Vi ser TV komme ind og join os, mand. Det er fucking hyggeligt. Jamen, hvor ser jeg TV henne? Vi ser hende i det her rumme. Oh. Er du gejt? TV til TV. Hvad skal vi se TV med os, mand? Kan vi komme, ikke? Fuck, skal vi se TV? Det er fucking hyggeligt, mand. Jeg elsker TV. Hallo, guys, skal vi... Hvorfor er det, vi mangler Miki? Jeg tror, det er Miki, der bruger dig, guys. Ja, jeg er ikke Morten. Hvorfor er det, du skæmmer dig for os andre? Jeg kan komme ind til jer. It was at this moment that he knew. He fucked up. Jeg tænker... Nå, okay. Vi kan jo have det, but fuck. Nice one. Nice. Jeg lyder alle sammen ind for sig. Du så bare ind og sig, åh, fuck, er du lige set alene? NANI?